Roskilde Festivalen er 3 døgns midlertidig ustandslighed. Alle katalogets typer er repræsenteret. Fra punkere med polyfillahår og moderne marsbørn, via stilfulde individualister, til rockere i rigtigt læder og de sidste autentiske hippier. At gå gennem lejren er som at gå gennem mindst 3 årtier. Tiden er opløst. Der er kun rusen og musikken i denne fest for Dionysos. Var det skønt for dig også? Det er okay. Myresluren. Har du hørt om myresluren? Kender du en myreslure? Myresluren er et landdyr. Hvad sluger den? Ja, myresluren sluger for det meste. Myre. Den lever på landet, og når den kommer til en myretue, stikker den sin tunge ned i myreturen og begynder at sluge myre. Hvad så med tungen? Hvad med tungen? Jamen, hvad med tungen? Den stikker tungen i munden. Den trækker den gennem munden, så den spiser den. Det er, hvad den lever af på landet. Myresluren. Det var da en underlig en. Den er ligesom en præst. De siger, den er ligesom en præst. Den har sådan en sort kjole på. En hvid krave, ikke? Dens pels er også sort, ikke? Og det, ligesom dem præsterne går med. Og det siger du er en myreslure? En myreslure. Sådan er myresluren. En enorm lang næse. Mustache. Overskæg, ikke? En lang, lang hale. Og så har den sådan nogle lange fingernegle. Klør. Det er en myreslure. Hvad har den mere? Ja, den har nosser. Den har hjerte. Den har lunger. Den har strube. Den har luftrør. Den har lever. Den har vom. Har den en pik? Den har pik, hvor den pisser. Og har den et røvhul? Der, hvor den skider, ikke? She's gone.
En frodig og forfærdelig forvirring. Det er Roskilde også. Efter 3 døgn i mængden, sammen med fællesdyret, nat og dag i mudder, regn, sol og strøm, er der næsten ikke noget jeg tilbage. Når festivalen er forbi, tager det en lille uge at retablere sit identitet. Det er smukt, og det er skræmmende. Det er sikkert også sundt. Der skal jeg ikke mere til for at skrælle alle lagene bort. I Roskilde lever man, uanset om man er optræden, ganske almindelig tilskuer eller journalist ved de trykte og elektroniske medier, på 1., 2. og 3. klasse. Ganske som i verden udenfor. Det er ikke noget med motorvej at gøre. Så siger man ind i pausbordet. Vi kører den, så vi skal se, vi serverer. Ja, de er også blevet med også. Og naturligvis er det fristende at tage sorte briller på og se festivalen som en skalamodel af hierarkiet i hele samfundet. Når militante grænsevagter gænder forerne sammen, kontrollerer cigøjnernes pas og papirer med autentisk officiel gendarmine, mens superstjernerne får luksusforplejning, og vandbærerne bare skal være glade for at være med. Du kan sige Rebon. Men I can call some camping guards. Kom, they will tell you where you can stay. Det er nat i Roskilde, og festivalen sover. Men festivalen sover aldrig. Den skruer bare ned, skifter fart og går på flekstid. Al den sprit, som er indtaget, skal svedes ud efter årsag-virkning-princippet. Og der skal tankes op til næste dag, og det bliver den. Så mens nattens brænder, der går i koma, har samaritterne vagt. Og i teltene bygger man senere op.
Og vi har været her hvert år, uanset hvad der var sket imens. Om natten i Roskilde, midt i den absolute undtagelsestilstand, er der virkelig ikke så langt tilbage til 60'ernes morgen. Woodstock, Monterey, Isle of Wight og alt det håb, der var dengang. Hvis man anstrenger sig, kan man næsten se Jimi Hendrix og John Lennon stå der, hvor Bryan Adams står efter midnat og synger I fought the law, and the law won. Tiden er opløst. Identiteten er opløst. Vi er der en slags børn af musikken. Bare til på mandag, men det er også nok. Okay. Vi skal jo gøre det.